Det er måske en første uh, first i verdenshistorien. Vi laver to kamera produktion på harddisken Color i dag. Og ikke nok med det, vi laver to kamera på to grønne iPod Nano. Jeg vil gerne lige hurtigt rette dig. Jeg vil sige, vi startede faktisk med en tre kamera produktion er det i sin tid. Kan du huske det? Hvor vi kørte de to studier. De forskellige det studier. er rigtigt. Meget ambitiøst. <laughs> og ind ad døren kom så en ding i egen høje person, nemlig Nikolaj Sonne. Og det er sygt det der. Nikolaj Sonne på en iPod Nano på en iPod <laughs> Fuck, hvor meta. Aldrig har det været så meta før. Men om det er iPod Nano'en, kan du lige fortælle lidt mere om den? Øh, ja, iPod Nano. Øh, den er i forhold til den gamle iPod... Nu har jeg ikke lagt så meget med den, jeg har mest bare haft den liggende i tasken. <laughs> Nej, øh, i forhold til den gamle iPod Nano, øh, større størrelse. Skærmen er blevet lige en anelse større. Øh, så er der kommet det her videokamera, som også kommer på iPod Touch. Det ved vi, fordi at øh, der er faktisk nogen, øh, så jeg på en gadget i dag, der er begyndt at sælge øh, covers til den nye iPod Touch, hvor der er det der kamera-hul i, så vi ved, at den kommer. Den har også været splittet af, og vi kan se, der er plads til kamera. Nå, anyways, øh, videokamera. Øh, hvad er der ellers nyt ved den? Ikke så, så er det bare lækre bedre end før. Den er blank. Tidligere så var det jo matte, nu er den blank. Fantastisk Sådan lidt ligesom Anders Høgh Ja. Men humor, det har han ja, da. Det, det kan godt være, at han ikke er køn, men humor, det har han. Oh, jeg synes, du er sød. Så... Nå, det synes jeg også, at du er lidt lækker. Det synes jeg. Det må jeg skide godt. Lidt. Og så er det igen blevet tid til gadgetnyhederne Jeg har som altid Nikolaj Sonne fra DR2-programmet Sovantæne i Studie. Velkommen til dig, Nikolaj. Tak skal du have. Vi skal snakke kamera i dag. Det skal du har to med i studiet og det første som vi kaster os over det er et Sony kamera ja. som øh, kan en hel masse ting meget mere end almindelige små point and shoot kompaktkameraer ja så altså man kan sige jeg tænker det her det hedder Sony TX1 og jeg tænker lidt det er sådan en øh, det er sådan en ultrakompakt kamera og jeg forestiller mig, at det, er, sådan, at det, eller det er en flagskibsmodel, og et eller andet sted, så er det sådan en, en, en opvisning i, hvor meget snede japaner elektronik, du kan cramme ind i det. For det, der gør det her kamera anderledes end andre kameraer, det er, øhm, man kan sige, den måde, som teknologien bliver brugt på. Altså, når du gerne vil tage et panoramabillede, og vi kan simpelthen lige prøve at gøre det helt live her, så normalt, tidligere, når du tog panoramabilleder med dit øh, digitalkamera, eller din mobiltelefon for den sags skyld, så sidder den sådan og stitcher det sammen, og det bliver sgu aldrig rigtig helt Altså godt. man tager forskellige billeder, og så bagefter ja, så arbejder billede. den lidt på det, til den har et bredt panorama. Ja, du tager et billede, og så flytter du kameraet lidt, hvor du så har halvdelen af billedet og prøver at line det op, og det bliver aldrig rigtig godt. Og det her, det er ret sjovt nu. skal jeg lige tilbage her. Så trykker vi på knappen. Og Nikolaj, og, han tager altså en række af billeder rundt i... studiet. han holder bare knappen nede og bevæger Simpelthen og drejer be, på kameraet øh, til venstre rundt, hvis han bruger øh, kontorstolen som en, øh, en kameravogn. Og allerede, man kan sige, lige præcis i det øjeblik, du er færdig med at tage billedet, jamen så har den stitchet det sammen, og det kører fuldstændig flydende. Det er vanvittigt imponerende at se, at, at man kan sige, at det arbejder så hurtigt. Den laver simpelthen bare øjeblikkeligt et panorama syet sammen af de forskellige billeder, som den tager, mens du sad og bevæger ja. kameraet. Du skal ikke sidde og gøre det Overhold. i et program senere. Det kører bare fuldstændig automatisk. Det fungerer automatisk. perfekt. Hvad, hvad, kan det ellers af, jamen, af hardcore ting? En, en, anden ting, jeg synes, der er vældig, vældig cool, det er, at øhm, det her normalt, traditionelt, så simpelthen, hvis du skal fotografere i under ringe altså om aftenen uden blitz, jamen, så skal du bruge et spejlrefleks hvis det overhovedet skal blive til noget. Det her kamera, det har et mode, som hedder twilight, handheld twilight, hedder det. Og hvis jeg kan lige prøve at tage det op til mikrofonen, mens jeg lige prøver at tage nogle billeder her. Så kan man høre, så tager det en serie billeder, og det, det så gør, fordi støj på sådan nogle billedchips, det er sådan noget, der er, man kan sige, tilfældigt i tid. Så det tager en, en, serie af billeder, og så man lægger det billederne sammen, finder ud af, hvad der er støj og hvad der er billede. Og på den måde, så får du taget, man kan sige, så kan du fotografere under ret dårlige lysforhold, men stadig få et ret godt og ret skarpt og ikke særlig støjende billede. Det er vanvittigt imponerende. Fordi der så at sige er forskellig støj på de forskellige billeder, og ved at lægge det, de billeder sammen, så kan den fjerne ret meget af den støj, som ellers dukker op på billeder, når de er taget i svagt lys yes. på sådan en lille kamera, jeg vil... uden en god blitz og så videre. Man kan sige, at de vil ikke ud med, hvad det er, de gør, men jeg vil tro, det er det, de laver, fordi at øh, der er andre kameraproducenter, der har lavet noget lignende tidligere. Mm -hmm. Hvis øh, du, du har også øh, ud over kamera, så har du også ligesom en lille holder med, som normalt jeg vil gætte på, var sådan en man brugte, når man skulle oplade batteriet, men, men det kan så, andet ja. og mere end det. Det her, det er, man kan sige, det er, at vi er i øh, i klassen for, for dyrt legetøj her. Mm. Øh, kameraet skal du regne med at slippe omkring 3.000 for. Og så kan du få den her party shot, som koster omkring en Og det er en lille motoriseret fod. Ja, den er på størrelse med en, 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 øh, en underkop eller sådan noget. Ja. Til, og... og så sætter man simpelthen kameraet på den og tænder for balladen. Også. Og så kan jeg se, at kameraet står og vipper, og det blinker lidt, og nu drejer det sig om også Lige rundt. Og hvad, hvad, altså, hvad? Tanken er, Det er ikke at... bare noget, man bruger til at præsentere det, så det ser lækkert ud derhjemme. Nej, tanken er, at det her kamera har selvfølgelig ansigtsgenkendelse. Og ideen er så, at nu, når det ikke bare har ansigtsgenkendelse, men også rent faktisk kan bevæge sig, jamen så stiller du det på bordet, hvis du holder en fest eller en middag eller et eller andet, stiller det på bordet, og så kører kameraet simpelthen selv rundt, ser hvem der er til stede, og sørger for at tage billeder af folk der sidder. Øhm, og jeg er nu der er ikke lige nogen her i radiostudiet, du sidder og gemmer dig bag mikrofonen, men altså jeg har, jeg har leget med det, og det fungerer vanvittigt overbevisende og det er ikke bare sådan man kan sige dumt i den måde, det komponerer billederne på. Hvis du øh, er den eneste person, der er i billedet, og så flytter det lidt væk, jamen så zoomer det lidt ind på dig, og, og man kan sige, og laver en framing med dig. Altså, det virker... Så det er ikke bare en registrering af de personer, der var til stede ved hjælp af ansigtsgenkendelsen, det er også en komposition af billedet, så, ja. så resultatet bliver til at se på. Man kan sige, det, det er nu jeg måske 50-60 billeder i alt med det her party shot under vidt forskellige situationer. Og det er ikke sådan, at alle sammen bliver gode, men bare det her med, at du har en dims, der står på bordet og selv leder efter folk. Det er sådan en lille smule freaky, men også ret sjovt et eller andet sted. Og, og i hvert fald så behøver man ikke bekymre sig om, at at øh, alle at det er blevet dokumenteret, at alle var til stede. Det sørger helt sikkert. kameraet helt til for. Og så skal det måske lige siges også, at vi fik øh, kaldt det et kompaktkamera et camera, point and shoot, men det er jo også... Sony Cybershot-serie, som er, er de ikke særlig dybe, altså det er vel en centimeter, eller øh, halvanden ja. måske stik, og så en fingerslængde, øh, eller noget den stil, altså. og, og så har de jo den type linse, som ikke skyder ud af kameraet, så at sige, men, men bruger en teknologi, så så er der bare nærmest en lille åbning med glas i ja. hjørnet af kameraet, og så foregår alt zoomningen inde i kameraet. Det de i virkeligheden har gjort, sådan for de lidt nørdede, så kalder man det folded optics, og det der det er, at alt det der, der normalt ville skyde ud af kameraet, det ligger på højkant i i kameraet. Så inden bag, man kan sige, de første par linser i det her objektiv, der sidder simpelthen et prisme og så sidder selve billedchippen nede i bunden af kameraet. Alt sammen super lækkert, og, og masser af spændende teknologi. En ting, der ikke er i det der Sony-kamera, men som er i et Nikon-kamera, du også har med i studiet. Ja. Det er en projektor. Hvad ja. i alverden, altså fortæl lige, hvad det er, den gør, og hvorfor det er smart. Ja, hvorfor det er smart? Ja, bum bum. Ej, lad os se på det, ikke? Men det det handler om, øh, og et eller andet sted, så er jeg ked af, at jeg ikke havde set den her komme, fordi det er ret sjovt. Det er et, øh, et traditionelt kompakt som er lidt tykkere end de normalt er, og så har det ligesom, det ligner det her to linser, og det er så indbygget projekter, så vi kan prøve at få fyret op for den her. Ja, det kan man jo så desværre ikke se i radioen, men jeg kan bruge øh, den her anledning til at reklamere for videoudgavene, de her gadgetnyheder, som øh, forhåbentlig kommer øh, på... på på Facebook og som podcast øh, i løbet af den næste dags tid, eller så efter, at man har ja. hørt det her. Men det, der sker lige nu, det er, at du projicerer et billede, som du har taget med kameraet Simpelthen. på et stykke papir, øh, og så er der en, øh, en, en pæn størrelse. Ja, altså man kan sige, at mange kameraproducenter de sidste par år har jo lidt konkurreret på, at vi skal have større og større skærme bagpå, fordi meget af den billedkigning, som de fleste mennesker laver, rent faktisk foregår på kameraet. Og der kan man sige, at det her det er jo virkelig at tage skeen i den anden hånd og gøre noget ved det og putte en projektor i. Problemet med de her projekter. Øh, jeg har tidligere i et afsnit af Søren været efter en lommeprojektor, og det er, at lysstyrken er meget lav, og det kræver i praksis, at man sidder derhjemme for nedrullede gardiner om natten med måske bare et enkelt sterillys lys eller to, hvis du ligesom skal have projiceret det op. Lige nu så projicerer vi i, man kan sige, det er måske 10-15 cm i diameter, det her billede, ikke? Altså sådan et 6-7-8 tommer billede max. Men lige snart du flytter kameraet længere væk, jamen så bliver lysstyrken simpelthen utrolig svag. Og det, er jo, det er, går jo i virkeligheden lidt mod ideen, fordi øh, der er meget socialt i det. Se de billeder, jeg lige har taget af os, prøv at op på væggen, men det er lysstyrken og, øh, og billedkvaliteten som man ikke rigtig god nok til nu. Mm. Det er lidt en version 1 af, af, den her idé, men kunne sagtens blive, undergå samme udvikling som kameraernes megapixeltal og, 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 alt den anden teknologi i kameraerne, så om, om et års tid eller to faktisk kan vise billeder i A3-størrelse, for eksempel i en okay kvalitet. Ja, altså man kan sige, jeg har prøvet det her i, øh, i mørke. Nu sidder vi her, og der er, der, er, der er ikke voldsomt meget lys, men der er lidt lys. Øh, hvis du sidder i, i mørke, eller man kan sige i sådan en hygge, belysning, mørk hyggebelysning, så kan du faktisk godt bruge det op i A4 størrelse. Men derudover eller i dagslys, der er det komplet ubrugeligt. Okay. Det er en gimmick. Men en spændende gimmick ja. og i det andet kamera, Sony kameraet vi talte om før, en masse ting der trods alt kan bruges, selvom de også måske smager lidt af gimmick. I hvert fald var det det vi nåede at fortælle om de to kameraer tak til dig, Nikolaj Sonne for at så en ding på DR2 fordi du kom og hjalp os endnu en gang. Selv tak. Super. Det var kun Lidt for 12 minutter langt. Ja, 8. okay.